skal du da ikke snakke til admin på serveren. Kæft, der er meget klæge her. Så skal du heller ikke snakke til mig, mand. Skal du spille provokerende? Spiller du provokerende? Ja. Nej, jeg er det bare. Det sagde hun også i går. Og så stod jeg der, og så sagde jeg, prøv at se ham, der han er provokerende. Han er også ret mærkelig. Og sær. Og vildt. Uintelligent. Uintelligente dyr. Uintelligent. Prøv lige seriøst, der er så meget clay her, det er helt utroligt. Det er også, mand. Computeren gider ingenting. Hvad sagde? Computeren ingenting lige nu. Hvorfor gider hvad? Min computer, den crasher eller sådan. Din? Ja, hvad? Min crasher ikke. Fordi... Hvor fanden er det her? Og det er bare det på grund af min total mængde af awesomehed. Jeg har installeret i mit styresystem. Jeg har 3x64 med klage. Mathias, hvor er du henne? På serveren. Jamen, hvor er han inde på serveren? Ja. På serveren? Til, ja, okay, 2 sekunder. Jeg er over ved spawn. Ja, der kommer. En masse træer. Jeg har overhovedet ikke gjort noget med den server her, Peter. Der er ikke lavet noget. Bevæg dig hen mod et område, der ikke er sne. Ja, prøv at blive lige, hvor du er ved spawn. Er du stadig, hvor spawn er? Ja, nej, jeg er lige i sneen. Okay, jeg har jo ikke finde dig. Jeg er lige ved siden af. Det går da ikke til her. Quack, hvor er du henne? Jeg har slet ikke inde på serveren. Mathias, jeg står på sådan lige ved spawn og hopper. Jamen, jeg kan ikke huske, hvor spawn er. Det er oppe på sådan en sneområde. Jamen, jeg ved det godt. Ja, 2 sekunder, jeg tror, jeg har fundet dig. Nu har jeg fået for meget job, Pedro. Ja. Men er det den der 540-12? Nej. Hvad er det så for en? Jeg skriver den lige her. Hvor er du, Peter? Hvis jeg mor. Jeg burde faktisk gerne være. Ja, jeg kan se dig. Hvad er det, løb! Peter, let's move. Find a place to shelter. Ja, ja. Peter, du finder 6 wool, og så begynder jeg at hvad det hedder, eller faktisk 9 wool, og så begynder jeg at lave sådan en dirt house. Hvad skal de alle sammen på den server? Det er da åbenbart god, sådan der er så mange, der godt kan lide den. Mathias, egentlig, jeg har en hel masse træ. Marker nu. Nej, prøv at slette din Jamen det virker nu, det er bare fordi jeg ikke lige gad have den her test. Hvem har joinet det gamer? Hvem var det? Peter. Mathias, hvorfor lever? Hvorfor får du dem til at kigge? Eller hvorfor kigge? Jeg ved ikke hvad han laver. Hvem fanden er det der? Hvem er det? Hvem hedder Kua-Kua-Kua-Kua-Kua-Kua? Det er okay, mig. Okay, hvor fanden blev du af? Okay, hvem bandede mig? Du skulle da ikke kigge ham, når det ikke var ham. Jamen, han grint. Jeg skulle lige til at gøre det. Hvem er Peter, gå hen. Du ved, hvor spawn er. Mig! Rasmus, du skal lige lægge mærke til. Ingen af de mods, som jeg har på min server, de er der. Og du skal heller ikke spawne nogen ting. Hallo, alle sammen group lige her rundt omkring. Vi skal lige finde sted, hvor vi kan være. Fordi vi skal have flyttet rundt. Vi skal flytte det andet. Det er bare i orden, men hvor er her omkring? Ja. Kom med mig alle sammen.
Men prøv lige vent, jeg skal lige pisse op i træet. Jeg vil være. For helvede Rasmus, skal fjerne lige det pis. Rasmus, vi går uden dig. Men jeg teleporterer mig. Nej, sgu. Det må du ikke. Jeg kan bare grave sig lidt ned i jorden og så. Men det er det. Jeg har 14 træ, som ikke er lavet om. Nej, Mathias, her. Åh. Lav et hus lige her på det her flade område. Er der også en rotte lige der? Jeg kunne godt se jer herfra. Fuck, der er ulve! Urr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 
Hvad fanden har du nu gjort? Nej! Er du død? Hjælp mig! Peter! Hjælp mig! Jeg har ikke noget svær! Det er jeg heller ikke! Er nogen af jer har noget kul? Ja, det har jeg! Jeg har ikke gjort dem! Hvad fanden er for noget lort? Jeg har ikke gjort dem noget! I gad ikke hjælpe mig, så må vi heller ikke gå! Jeg har dræbt dem! Jeg er gangster! Hvad? Hvad? Gå i bad. Rasmus, kom lige over. Jamen, det var jo sidste år. Det er ved at blive nat. Hvad skal jeg? Jeg gemmer mig lige. Wait! Har en hul? Okay, du går bare lige her. Hvad fanden laver du, Crack? Jeg fandt lige en hul. Altså, vi bliver bare ved med at arbejde, så så går vi alle gangripper vi bare de der zombier, hvis de kommer. Godt, nu har jeg lavet det svært. Hvad kan man lave ud af to zappers? Ej, hun har taget mine ting. Wow, det bliver mørkt. Den skærer, den kører bare mørket. Mærke dig over til bladet. Nøj! Hvorfor er det sådan en det skal være en peaceful server. Nej, det skal sgu da ikke. Jo, det skal. Det skal det ikke. Du nu. Nogen, der har noget kul? Ja. Det er bare ikke på den her server. Hold nu kæft, Mark. Godt tak, Mark. Har du fået lavet noget, har du fået lavet en pickaxe, Peter? Ja, jeg har ikke. Der er en creeper. Prøv lige at sørge for at holde de der creepers der væk. Ja, Mark, det er jo det sjovt for. Rage quitting. Jeg laver mig lige et udstyr, som du ved. Ja, Mathias, jeg har noget sten. Okay, så giv mig lige det. Drop det lige hen på mig. Tak. Nej! Peter, vi skal lige have lavet en chest. Hvor meget har du? Ja, jeg har ikke noget. Har du ikke noget overhovedet? Fordi jeg har nemlig fire wood. Jeg har nemlig noget, der skal ind. En hel masse clay. Så går jeg lige hurtigt ned og ser, om jeg kan finde noget af... Går du ud og hugger noget træ? Eller... Nej, jeg går ind og ser, om jeg kan finde et andet form for... coal. Ja, jamen, det er også det, jeg skal ned og kigge efter. Pas lige på bag jer, nu er det altså også nat og monstre. De raber der bagfra. Ud af for en coal. Jeg var også med Mr. Rape. Og det var så en. Nej, gå der ud, Mark. Ja, Mark, skrid. Ja. Flæske. Kick Q R 4 C K I bye. Sådan, Mark, så bliver du kigget lige om 2 sekunder. 3 2 1. Bye bye, Mark. Enter. Bianca 1 2 3 4. Ja. Er den det? Ja. Nej. Hvor fanden er der jern? Neon.
skal ikke bruge jern nu. Du skal finde kål. Jamen, det, der er jo ingen lys, så man kan jo nothing see. Åh, du kan engelsk. Ja, jeg er syg. Okay. Oh, jeg creeper. Vent lige der. Jeg har Many creeper. Many creeper. Many creeper. Ah! Og en creeper. Gå nu væk! Jeg springer den. Ej! No! Ej, der er spider efter mig. Lol. Alle de ting, der lige springer i luften der. Jeg tager lige de der ting. Ej, hjælp mig! Ser alle mine torches. Hey, hey, jo! Ej! Nej, jeg har kun... Jeg går lige rundt og kigger, så tager de der torches der med mig, og så lighter jeg området op, når jeg går forbi det. Lad lige være, giv mig den der. Nej til dig. Hvordan fanden? Hvilken vej er op? Det kan jeg. Jeg tror det er op. Du skal ud, og så skal du til venstre for den her grotte her. Så bare med. Se Mikkel, hvad man får den til at eksplodere i hovedet på jer. Er der slet ikke noget herinde? Kan man godt teleportere sig? Åh, oh, Peter! Gav mig kæmpe chok, da du fik den der creeper til at springe i luften. Ej. Der er bare ingen kål i den her i det her overfladeområde. Helt utroligt. Yeah. Seriøst, der er ingen kål. Jamen, det er jo ikke så svært at finde. Nu er jeg bare lige nede for at se, om der er noget. Der! Grotten ender på niveau 30, og det har ikke nogen kål fundet. Jeg går lige tilbage og kigger omkring overfladen. Na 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 na. I play whoa whoa whoa. Hvad er det for en Justin Bieber song? World of Warcraft. Oh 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 oh. I play music. Peter, beskyt mig. Baby. Fucking baby. Peter, kan du teleporterer mig lige hen til dig, jeg er far vild. Kan man teleportere sig? Nej. Hvis man kan, så vil jeg smidt på prøve. Dø, monster. Jeg dræber dig med en spade. En morgenspade. Det sagde hun også i går. Altså, hvorfor spawner man nogle nye steder hver gang? Gang rape lige. Du kan spawne ikke nogle nye steder. Peter, du bliver gang-rapet. Ej! Kæft, du er dårlig, Mark. Jeg har jo ikke noget våben for helvede. Men det har jeg ikke noget med. Jo, det har jeg faktisk. Hvor her? Ej, jeg bliver jagtet. That's a good thing, Mark. That says somebody wants you. Jamen, det vidste jeg godt i forhold. Finger! Hvad laver du, Peter? Put your finger up. Hvad skal du bruge det til? Hvorfor helvede er det så svært at finde ind til det hus? Hallo, I ved godt, der står en zombie lige ude foran dør. Ja. Jeg sætter lige noget lys op, så det kan være, I kan se det. Ja, nu kan jeg se det. Jeg har slået zombien ihjel. Jeg vil altså gerne lige ind. Zombie! Nå, du døde. Nej, creeper. Nej, skelet. Nej, zombie. Nej. Det sagde hun også i går. Jeg dræbte den lige for Peters skyld. Right. Jeg går lige rundt om de her skeletter, så jeg gerne vil dræbe. Jeg tror, jeg får en creeper til at springe i luften. Dø, zombie! Hvorfor? Der er jo ingen af dem, der ser mig. Det var da helt utroligt. Jeg går lige forbi mig, der er ikke nogen, der går efter mig. Jo, det er mig, der lagger, eller hvad? Tror jeg lagger. Ved jeg ikke, er du ham, der er den nøgne? Jeg skulle da ikke nøgne. Der er sgu ikke nogen, der er nøgne overhovedet, altså. Okay, jeg lagger ikke. Jeg skulle bare lige se, om jeg også lagger. Hvad laver du? Så lige nu, der går jeg og bliver sprunget i luften. Sådan, så har jeg lavet en ovn. Ej, okay. Har I jo allerede lavet? Fuck, det er en svin.
Har I taget mine ting? Hvad for ting? Nej, vi har kun lånt dem. Mark. Shit. Åh oh, ja, det er godt. Hurtig tænkning, Mathias. Hurtig tænkning. Det er satme godt gået, det der. Hvor er det bare 30, siger? Det var ikke mig. Jeg flygtede fra den. Ui. Det skulle da Mark. Løber jeg hen til det der? Løber jeg for en tag? Kom hen til vent til, før de brænder, Mark. Høj, Mathias. Ved du overhovedet, hvad de har gjort? Nej, jeg ved ikke, hvad de har gjort. De lagde fine creeper, så jeg kom hen til mig, og jeg var der ikke. Døde du? Ja, jeg døde, med, og den sprang en masse store del af huset. Jamen, jeg kan godt se det. Han står lige ved siden af huset. Det er fandme det træt. Ja, det er det faktisk, Mark. Hvor er alle mine ting? Det var ikke min skyld. Jeg har ikke, dine ting. Jeg har ikke særlig meget. Giv mig mine ting, Mark. Jeg har det her. Og den der. Den har jeg ikke. Jeg har en torches. Hvem fanden er det, der har min wooden ting? Mark, eller hvem er det, der har min min stone ting? Jeg har her. Jeg har det her. Det må du godt, men jeg har det ikke, Peter. Det eneste, jeg har, det er tre døde. Der ligger noget der. Peter ligger derinde. Hallo. Hvem har taget min stone ting? Min stone axe. Altså, jeg har jeg har alle beviserne peger vist hen på strænderen. Nej, nå, Mark, hvis beviserne peger nogen sted hen, Mark, så det er altid dig. Nej, for jeg er du er altid den, der lyver. Nej. Peter, hug lige noget sten, så vi kan lave en hel masse tool. Altså, der ligger der et wooden sword der og wooden pickaxe. Det er mig, der har det. Nå, men så tager jeg det lige. Jeg laver en jeg laver tre kister. Og der er sådan et sæt, hvor jeg har to kister. Hvor i de kiser, der skal der være kun, der er våben og ting lavet af stone. Hvor fanden er den zombie der henne? Nede under os? Hvad er egentlig bedst? Sten eller hvad det hedder? Hvad helvede? Eller jern? Sten. Nej, det er ikke bedre. Ja. Jern er bedst, er det ikke? Jo, jern er bedst. Det vil være lidt surt. Derfor bruger jern for at få redstone og... Nej, man kan godt bruge stone. Hvad? Man kan godt bruge stone for det. Nej. Det jo, jeg kan. Er du så sikker på, at du har en ordentlig texturepack, hvor du kan se det over? Peter, ja, det er jeg ret så sikker på. Okay. Når jeg hugger det, og så der står redstone. Når jeg har hugget det, så er jeg ret så sikker på, at det er rigtigt. Hvorfor har jeg bare ingen vat, det hedder? Nå, nu har jeg det med sig nogen ting igen. Jeg går lige lidt ned i grotten. Jeg laver lige en trappe ned i grotten, så vi kan få det som vat, det hedder. Så vi bare kan gå ned og gå op. Shit. Creeper. Nej, jeg skal nok dræbe den. Nej, jeg får den bare... Ja, den sprang der. Ja, men så skal du dække hullet til igen. Det var sgu da ikke mig, der fik den til at springe. Nej, det var sgu da ikke mig, den gik efter. Når den ikke går efter mig, så kan jeg ikke få den til at springe. Jeg kan stå lige... Nej, jeg kan stå lige bagved den. Hvis den går efter Rasmus. Nå, okay, jeg tror du mente, altså man heller ikke kunne, ved at slå på den. Jamen for helvede. Hvad? Nu har jeg lige fundet et stykke kul, og der er noget jern, jeg gerne lige vil have smeltet om. Hvad fanden gjorde jeg den ikke, der for? Ikke i en kiste, alt sammen i kisten. Jeg skal have noget jern. Rasmus, jeg prøv skal ikke, ja. Rasmus, prøv at komme herud til mig. Det er lidt svært, når der er myldre ind ad døren. Hvad laver den creeper derovre oppe i det træ? Det ser jo også god. Nej, Mark, nej. Hvad du laver? Jo, Mathias, jo. Så lav en eller anden form for strøm, som fører dem væk. Jeg har en hel masse sten med tilbage. 55. Jeg har minimal kniv. Jamen for helvede, den hopper jo. Jeg har 55. Uff,
Nej. Hvor fanden var det? Var det lige her den sprang, eller hvad? Nej, det var nede på stranden. Skal jeg sætte jord rundt i kanten? Altså to, der er jo nogle steder, der kun er ét. Der er nogle steder, hvor det slet ikke er. Okay. Okay, jeg går rundt og leder efter får, så jeg kan få, så vi kan sove. Jeg har ni. Jamen, jeg har fundet lige herhen, når vi er ligesom fire, ikke? Kloge. Jeg har bare ni. Jeg har ni ude. Ja, og jeg har en. Skal ikke bare lukke til her, Peter, eller hvad? Snart flere. Jeg har ni. Så. Nu har jeg tre. Det er nok, det ved jeg godt, men jeg tager lige den sidste lidt mere, hvis der er noget i nærheden. Peter, hvor dybt skal den lige være? Den kommer jo til at gå ned i grotten her. Den grot, vi har her. Så lukker vi grotten til, vel? Skal være sådan, at de falder ned, og så de kommer til skade. Og så skal der være en eller anden, så skal der være noget vand, der fører med et eller andet sted hen. Ja, okay, nu har jeg så meget mere. Nu har jeg 7. Og jeg har 3 blacks. Jamen det er det, jeg lige ved at samle til. For helvede, det skal være noget foran broen til morgen. Ja, jeg kigger også lige lidt efter noget coal. Hey, jeg har fundet coal. Har du? Mm. Skal jeg dække den her hule til? Nej, det ved jeg ikke. Kan vi ikke bare lave en dør, vi kan gå ind i? Åh, det er meget cool, der er her. Eller okay, vi kan bare lave, så vi går der ned igennem huset. Noget at gå ned hvor? Jamen ned i den der hule, som Peter sagde, der ikke skulle lukke stille, eller hvad fanden var. Ej, den ender jo lige derinde, Peter. Der er ikke noget gennem. Har vi nogle tårdys? Jeg har fundet 12 kogle. Nej. Jeg har 3. Jeg har 12 kogle. Jeg har ikke en skid. Meget god smærke. Nej. Se. Hvordan ser det ud, Peter? Kan vi ikke bare lave som vores hus svæver? Det kan vi da. Vi kan lave som vores hus står på sådan nogle ben. Ja, det kan man godt. Og så kan vi lave en trappe op til. Det er de ikke særlig gode til at gå op bag de der creepers. Hvad fanden laver I? Der står i hvert fald hopper. Gå lige væk. Hvad laver du? Gå lige væk. Hvad laver du? Hvad fanden laver I? Prøv lige lade være, Peter. Gå lige væk. Han er ved at lave et eller andet. Jeg har ingen anelse om, hvad fanden er. Jeg gider ikke have sådan der. Og når det bliver nat, så kommer der. Skal vi stå på stolper? Eller hvad skal vi? Det kan du godt. Ja, men så skal vi lige, Mathias, noget læg. Der er lige noget, få fat lige noget, hvad det hedder. Wood. Jeg har 22. Jamen, så bruger noget som gulv. Åh. Ja, okay. Jeg går lige lidt rundt og kigger og ser, om jeg kan finde noget coal og nogle grotter. Jeg har fundet en grot. Det er mig. Det var ikke en grot. Prøv lige vent. La, jeg er utålmodig. Jeg kan ikke vente. Hvad er det, vi skal vente på? Jamen, hvorfor venter vi? Hvad er det, vi skal vente med? Nej, sæt lige det der... Jeg skal nok komme tilbage, når det bliver mørkt. Jeg skal nok komme tilbage. Oh, nej, Peter, lad være! Hallo? På et tidspunkt, når vi får lavet nok, ikke? Så prøv lige at samle alt det, vi har af, hvad det hedder... For eksempel, stone. Og så kan vi... Ja, og så lave sådan et... Nej, men bare på et tidspunkt. Så kan vi få alle, for eksempel, gå ud og hugge en hel masse stone. Og hvor vi så kan lave nogle store ting, eller bare ting i området. Og så når vi sådan lige kommer godt i gang og sådan noget. Så kan vi selv begynde at lave ting. Så kan vi lave sådan en lille by. Lige nu, der skal vi lige have, vi kan have noget mere, Jeg går ned i grotten, jeg har torches nu.
der er en creeper, der gerne vil være sammen med mig. Ah, den sprang faktisk. Den må måske ikke være så meget sammen med mig alligevel. That's what she said. Hov, den har jeg. Jeg blev tørstig. Se, hun er også god. Peter, kom og hent din dør. Rrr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 
Han er her, Peter. Og Pedro. Peter. Kom nu. Ned i grotten. Den ligger der, lige ved siden af det der træ, der er halvt hugget. La la la. La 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 la. Sådan. La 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 la. Har du fået noget wool? Ja, jeg har noget wool. Men jeg er lige i gang med at blive jagtet af nogle skeleton, som jeg er i gang med at nakke, fordi jeg er totalt mega uawesome. Han er gangster. That's what she said. Det her skeleton bliver ved med at løbe rundt omkring, det er virkelig fucking irriterende. Hallo, skulle huset ikke stå på stolper? Jo, men jeg kan godt lide det hele. Mark, læg lige det gulv. Jeg har ikke mere træ. Jeg har mere træ. Så læg lige, lav lidt gulv. Jamen, ja. Jamen, ja. Ja, jeg kommer. Uha, det da. Ej, hvor du klam. Ej, hvor ulækker, mand. Og nu har jeg et halvt liv, jeg tror lige jeg går tilbage. Nå, men jeg har i hvert fald sat nogle torches, så der spawner ikke lige zombier lige nær. Lige meget med det der jord, der bare lige at du kan lave det sidste. Okay. Har du til en ko står i vejen? Ja, jeg har. Giv mig noget træ og noget. Jeg skal have noget træ. Sådan, Peter. Så er der kun lige 4 blocks, jeg mangler. Der er dækket til. Det er bare jorden, der stadig er 4 blocks af. Jeg tror, jeg laver en jeg tror, jeg laver en base i den der cave der. Prøv lige at gå herud og sætte nå, lige meget. Woof, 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 woof. Boom, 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 boom. Ja, ej, jeg har. Jeg laver bare lige hurtigt en kiste, jeg lige kan lægge nogle ting. Bum, tji, bum, bum. Bum, bum. Jeg ved ikke lige så tæt på jer. Jeg har lavet tre. Jeg har lavet tre. Nå, det er fint nok. Så ligger vi os og sover. Vi har 6. Nej, der kommer sgu da til at spawne zombie ovenover os. Ja, jeg har en masse dødt. Bare ikke et tog. Spil til det væk igen. Peter, du har ikke sat døren i. Kom lige ind, Stuander. Stuander. Jamen, jeg skal begå selvmord. Det er det, man vil gøre i morgen. Nå, vi skal sove, eller hvad? Ja. Ja. Jeg skal også begå. Sovning! Nu skal der sleep. Okay, prøv lige se, Peter. Prøv lige se ham. Hvem ligger ikke i sengen? Det gør du. Ikke. Ja, så er det dag. Godt, så kan jeg gå ud. Hvor fanden lå du henne? Kan det ikke være lige meget, det er i dag? Skal jeg diskutere, hvor fanden jeg lagt den? Ja. Det skal vi. Det skulle da very fucking important, you homo. Hallo, prøv lige at gå væk dernede fra, Peter. Peter, gå lige væk. Peter, gå lige væk. Gå væk med dig, man. Sådan der, gå væk fra mine ting. Hallo, den her kiste herovre, det er altså mine ting. Ja, ja. Det er fordi, jeg går lige ud og begår selvmord, fordi jeg gerne vil dø. Ja, men det gør det, du bare.
Det er det, man plejer at gøre, når man er selvmord. Det er, man gerne vil dø. Nej, nej, altså... Dø, det er overrated. Dø, det er overrated. Ja, respawn, tak. Ej, der er en masse ting her i den her chest. Hey, jeg spawner ind i vores hus. Det er fordi, du har sort der. Ja. Nå, jeg går lige og tager nogle. Nej, Mark, hvad er du, Captain Obvious? Det må jeg skulle sige. Hello, Mark, Captain Obvious. Kapitan Obvious. Mark løs strinder. Mark er en strinder. Mark kan være strinder king. The strinder king. Ej, helt tydeligt, lad nu være med at tage mine ting. They call him. They call him strength. Nej, men du bliver ved med at gøre sådan der, at det ligner, du tager det. Jeg ser det ikke, at det ser pæk igen. Ja, det er sgu da fucking træls. Det sagde hun også, i går. Det sagde han også. Det kan man på, hvad han er. Shit! Hvad fanden? Mark, for fanden. Hvad var det? Mark fik Creeper til at springe i luften lige i nærheden af ham. Jamen for helvede, Mark! Det er sgu da ikke min skyld. Jo, det er. Hvad fanden er det så også? Hvad er der vågen omkring der? Jamen for helvede, nu skal jeg til at begå selvmord igen, fordi jeg næsten er død. Ja, det er fucking irriterende. Nu bliver jeg beskudt. Resten af tingene gider jeg ikke gennem. Nej. Der var en creeper, der sprang i luften. Hvad laver du hernede, Strander? Jeg prøver at begå selvmord. Jeg kan bare ikke lige finde et sted, der er højt nok til, at jeg kan gøre det. Sådan. Hvorfor springer de her creepers her så tæt på en? Det er da mega irriterende. Jeg synes, det er fucking træls, at den lille midde til Mark, han får den til at springe. Ved du hvad, hold den i mund. Jo, da Mathias der gik hunden hen og slog på den før, når den står oppe af huset. Ja, men det var sgu da ikke mig, der fik den til at springe lige i nærheden. Du må aldrig slå på en creeper. Jo, men så bare ikke lige tæt. Creeperen kan godt blive sur. Jeg har en hel masse træ, hvis der er nogen til at bruge den. Er de der mini-træer, eller hvad? Nej. Altså, dem har jeg også. Det sagde hun også i går. Jeg har en hel masse træ. Peter! Ja. Hvor er du henne? Jeg er fat. Hvad siger det her dig? Det er god. Her, Peter. Du får lige en. Ja. Det kan jeg, så kan du samle sig. Hvor er det sikkert? Det er så pervers. Tænder du vist på at gøre ved små børn, hva' Peter? Ja, Peter. Ja, Peter. Ja, Peter. Cool. Ej, helt sygt, Peter, så tager du min keys, det er fandme træls. Okay. Ja. En fucking usammen lille lart. Jeg synes, jeg kan ikke... Man kan ikke komme op i hus. Rappel fjerner for helvede. For helvede, Rasmus. Ej, for helvede, Rasmus, det er fandme ikke. Wait. Hjælp! Skal vi brænde hus i dag? Nej, for helvede, Rasmus, det er fandme ikke okay. Jeg har ikke noget, der kan brænde. Nu har jeg lagt en hel masse træ ind i. Kæft, man, det er træls med det der ordning. Hallo, giver du det, lad være med at sige I? I. Hvad mener du? Hvorfor er vi træls, siger du? Hva? Peter? Hey! Hey, Tys, hvorfor kan man ikke sove? Det er fandme træls. Ja, jeg kunne sagtens finde på at sove om dagen. Rasmus. Ja. Fuck, det er klam ud af. What the fuck? Hvordan fanden er man kommet ned her? Jamen det er fordi, så creeperen kan ikke springe over det der. Hvis vi nu gør sådan, det er to, man skal springe over. Det kan en creeper ikke. Så creeper kan at jump over til... Hallo, skulle vi ikke have vand nede under? Jo, så heldigvis. Vand, vi skal lige først have noget spand. Vi skal først lige have noget iron. Jo, du kan godt pisse. Så vil jeg godt se den creeper, der turde gå der i. Det tror jeg sgu ikke, der er nogen, der. Vi skal bare få Frederik til det, så er der ingen, der tør at gå over. Så dør vores hus jo også. Hallo, prøv at se, om vi kan få strømmen til at føre zombierne ned under vores hus, så.
Hvis man bare ser det nogen i hjørnet eller sådan noget, så i, eller... Ja, så ryger det direkte ned. Ja. Det er godt, det er godt lavet. Det er godt tænkt, man. Lad være med at gå og hamstre det alle sammen, seriøst, det er virkelig irriterende. Hvorfor noget? Når folk bare går, oh my god, wood, let's go take it. Ja, det er nederen. Jeg siger, folk skal lade være med at hamstre det. Hvem har gjort det? Det er altså dine ting, der ligger hernede. Hvor? Nede i den der grotte? Ja. Nej, det er mine, det var nogen, jeg ikke gad have, da jeg gik selvmord. Nå, Nej, jeg har taget dem. Hey! Skal du bruge nogle torches? Okay, hvad skal du bruge dem til? Rasmus, hvordan kom du derop fra? Har vi en ovn? Jo, vi har en ovn, den er derinde. Nej, den er her. Tak. Der er ikke nogen ovn. Det er sgu derinde i huset. Nej, der er ej. Jeg kan ikke se nogen i hvert fald. Der er altså ikke nogen ovn, Peter. Jamen det er bare fordi, jeg har fire jern. Jeg tror, jeg er kommet til at ødelægge den. Da jeg skulle flytte rundt på kiste, så tror jeg er kommet til at tage den væk. Men det vil også lige meget. Nej, for jeg skal lave en spand. Jamen du kan da godt lave en spand. Ja, jeg har fire jern. Jeg har et stort jern. Men ja, det skal jo ligesom lige smelte sommer, jeg har ikke nogen ovn. Så lav en. Jeg laver en, Rasmus. Godt. Eller lav lige en. 8 sten til dig. Det burde det gerne være en af kisterne. Men det jeg har her. Jeg har 37. Kom nu Mark, hurtigt. Sagde hun også i går til Mark. Hvad er nu lige man går? Hele omkredsen får du lige fra den her. Jeg ved det godt, jeg har lavet den. Tak. Det var faktisk ret troværdigt, det der, Mark. Ja, Mark, det var faktisk fucking barnligt, du. Eller fucking dejligt, du ikke var så barnlig der. Det er fordi, man er vant til at sige, fuck, du er barnlig, Mark. Det er derfor, ja. man er ikke vant til at bruge sig. Det er også ret svært at finde lejlighed. Ej, fuck. Ej, du taler alt for meget om dig selv, eller hvad, Rasmus? Nej, det kan jeg da godt sige. Det kommer ikke til at blive en lastbil. Nej. Det er aldrig en lastbil igen. Oh, you just saw what I did there, didn't you? Er det gjort, hvis jeg lige hurtigt laver sådan 4x4? Svømmet eller vand der, ja, mere kul. Så slipper jeg for at løbe. Jeg har lots of coal. Det er mega awesome. Hvor meget coal har I? Sådan cirka 0. Altså prøv, det tæller lige min coal, når jeg er færdig. Jeg har 23. Jeg har 2. Kæft, jeg skal lige spille smart. Hvad har han nu gjort? Am for helvede! Hvad lever du? Hvorfor skal vi have sådan en der? Det er fordi sådan en, den giver uendelig vand, mig. Gør den det? Ja. Uendelig... Prøv nu at lade være med at skubbe til mig, når jeg er ved at lave det her. Jeg skubbede heller ikke. Han gik bare ind i dig spontant. Ja. Jeg kunne lige tænke mig at vide, hvad midten er det hus er. Du rammer os ikke så godt på Rasmus. Jamen det lagger helvede til min computer lige nu. Tryk F3 og så fortæl mig, hvor mange FPS du har. Nø. Kan også lade være. Jeg har 106 FPS. Jeg spurgte ikke om dig, vel? Det ved jeg godt. Hvad for en texturepack er det, du har, Mark? Lige nu har jeg ikke nogen på. Okay, hvad er nederen? Jeg har det normale på. Jeg ser lige, hvad jeg har.
Hallo, der er et eller andet i vejen lige her. Rasmus, kom nu ind. Sov. Jeg har en 32. Når jeg tager, den har jeg 88. Når jeg tager den af, og så spiller uden den, så ser vi lige, hvad jeg får. Jeg skal lige tjekke det. Hej, hvor er det irriterende at spille uden texture pack. Exactly. Fuck, I ligner bare sådan nogle mere. Hallo, kom nu ind og sov for helvede. Nå, skal vi sove? Nej. Hold nu kæft, Binger. Okay, så lader jeg være med at komme ind og sove. Jeg har ikke brug for at sove. For helvede, så gider jeg fandme da heller ikke sove. Nu skal jeg bare se dig. Jamen, jeg vil gerne sove. Kæft, hvor meget du ser hvad til derude, når du sover. Ja, det gør du. Og når du ikke sover. Hvor er jeg? Jeg er blevet skudt. Jeg har en undskyldning. Der er ingen trash talk på den server her. Mark. Hvem er det ene, der har plantet tre op på taler? Det er ikke mig. Det er sikkert Mark. Han har også gjort det på den anden. Jeg synes, han laver meget. Han er lidt af en, you know, speedy Minecrafter. Mine kræfter. Mark, er du der? Nej, han drukner. Er han her ikke, eller hvad? Nej, han drukner. Mark, drukner. Helt tyst, er han overhovedet? Fordi, Mathias, har du noget kul, jeg kan tage ind? Jeg har noget kul, du må låne. Jamen, bare lige til nogle tortes. Hvis okay, du betaler mig. Okay, hvem har skubbet mig ned i vandet? Det er, du faldt selv derned. Tak, I skal ikke tage mine ting. Peter, hold dig væk fra mine ting. Sådan lytter du da ikke, når andre folk siger det. Mark, det jeg har taget, som der er dit. En der. Hvad for noget, Mathias? Så du tager dig andre folk, selvom vi beder dig om at lade være. Tag andre folks ting. Okay, hvornår har jeg taget en anden persons ting? Det var der tog mine ting, der døde. Ligger der, Mark. Ligger der. Hvornår tog jeg... Jeg døde den der creeper der, så sagde du, haps, den hans ting må jeg hellere lige tage. Nej, det er så godt. Okay. Jamen for helvede! Haps, sagde du, og så tog du mine ting. Ja, haps! Det der var Peter! Hvad fanden skete der? Jeg gør lige marken, går bare, det der her, det var Peter! Ja, det er fordi, I beskylder mig for det med det samme. Mark, jeg har så repareret det igen. Det gjorde Mark ikke. Han kiggede bare sådan... bare reparerer med. Jamen for helvede! Åh, yep. Hvad fanden er det? Det der var heller ikke Lasse. Mig. Jeg bliver ringet op af Lasse og Emil Jeppesen og... Jamen der... Gider jeg sgu ikke. Peter, du skal da også have sat vand i den anden side. Det er sgu da ikke mig. Mathias, skal jeg få nogle torches af dig? Hvor meget betaler du? Hvad får jeg for det? Arh, for fanden, der var langt ned. Hvad helvede? Mathias, kan jeg få nogen? Hvad skal du bruge? Kan du ikke lige gå et eller andet ved den der, det her skelet der, gå bag ved dig? Jeg skal lave et mob trap eller sådan noget, hvis der man rører dernede i det hul dernede. Yeah. Kan vi ikke gå ind og sove nu? Ja, jeg er også på vej ind for at prøve at sove. For jeg synes, det er rimelig træls, der er alle de der monster. De bliver ved med at ringe til mig. Åh, hvad fanden skal jeg? Jeg skal ikke bruge det her til en skid. Hvad fanden er det, I smider alt det lort? Kom nu, sov! Sov for helvede! Fuck, det er en retarderet æbekat, der står lige foran mig. Ej, Jess, prøv nu at lægge dig. Ad, det var Mark. Jeg havde lyst til at lægge mig ved siden af Peter og Rasmus, ikke Mark. Stop med at give mig de latterlige bronze ting. Jamen for helvede, hvem fanden er det der? Den idiot, der får en creeper til at springe herovre. Det er ikke mig. Jeg tror han hedder Peter. Det er sgu da ikke mig, det er ikke her. Nu prøver jeg endda at reparere, så er det ikke mig der gjorde det. Jeg gik og reparerede det før, men så i et... Ja, i angreb ham der mig. Fanden tror også på mig.
som har et liv. Ja, vi har... Rasmus, prøv lige at lægge mærke til, hvad vi har fanget dernede. Ja, det er sådan et skelet. Ja. Det var der også, da jeg gik i seng lige før. Hvem gik du da i seng med? Din mor. Oh, Mark. Bare lad være med at spørge hende om det, for hun synes, det er lidt altså min tur. Hvem er det egentlig, der har fjernet den ene pæl? Fuck, man. Jamen, der var en creeper, der sprang herover før, så reparerede jeg det. Jeg ved, jeg kan ikke huske, hvordan den fandtes ud lige før. Hvor henter du ikke noget vand? Ups. Åh. Oh. Hov hov, der døde jeg lige vist. Hvor helvede mand, hvorfor? Jeg vil lige se om det virker. Jeg skal sgu da ikke have de der ting der, Peter. Hvad laver du egentlig, Peter, for en mobs eller sådan ting? Det er Rasmus, han laver her med det vand. Det er uden det. Det er hvad gør du? Til at lave en mob trap ting. Fuck det her, det tager lang tid. Nu skulle det helt ekstremt. Det kan jeg godt gøre, hvis jeg... Du kan jo ikke. Jeg kan godt lige beskylde Mark for alting. Det er sgu bare ham, der gør alting. Han laver ikke en skid, men han ødelægger vores ting. Mark, du er den bedste kammerat, du kan få, som hedder det der, du hedder herinde. Han har ikke lyst til at sige dit navn. Jo, er der ikke en eller anden inde i midten af det? Sådan. Ja, jeg skal da gå. Skal du bare holde din fucking kæft, ikke? Det er fandme ikke okay, Peter. Peter, så hold dig din mund. For fanden. Lytter du, Per? Lytter du? Jeg har faktisk ikke lyst til. Sagde hun også ikke om. Og gæt, hvem hun sagde det til. Jeg har din mor. Nej, hun sagde det til Mark. Okay. Hvorfor er I så onde ved Mark? Fordi han fortjener det. Mark! Han er her ikke engang. Kæft, han er noob. Mark, hvor er du? Han skal constant shit dogges. Hey, jeg fandt en overænding. Fandt en hvad? En år. Hvad for en slags år? Lad nu være for helvede. Hvad er der? Det er Mark, der kommer og skubber mig ned i vandet. Kæft, han er nederen. Jamen, han er for bange til at snakke over mikrofonen, for han ved, hvis vi skiller ham ud. Og kalder ham ting. Kalder ham Frederik! Ej, men det er okay, han ligner ham. Jeg vil faktisk sige det lidt af, jeg vil sige det lidt af et kompliment. Og blive sammenlignet med Frederik, det er en kompliment. Ja, i forhold til Mark. Jeg vil nu med at tage det som straf. Han tør ikke komme på Sky. Er han overhovedet herinde i samtalen? Ja. Kan han høre os? Det ved jeg ikke. Jeg er ligeglad. Først det, jeg skriger til ham, det er rage quit, hvis han gør noget. Ja, jeg dræbte en kylling. Ja da. Oh my god, Peter. Dræbt. God like, I'm just saying. Prøv lige, en eller anden, prøv. Uden at gøre noget modstand, så læg lige alle jeres ting op i, ej. Hvor ned det der?
Mark. Kom til Mark. Man bliver fanget ned i det hul, du har lavet hernede, Peter. Ja, det er nemlig det. For jeg prøvede bare lige at lade mig flyde med strømmen. Jamen det er den, det, jeg har gjort, som man brugte. Men der skete bare nogle fails herovre. Herovre i kanten her, og jeg ved ikke, hvad fanden det var, der gik galt det her. Hvorhen? Nej, for jeg vil have den. Ja, ja, sådan. Du får den igen. Så her. Den her bag. Tak. Men jeg vil have den igen. Ja, ja, du får den sgu igen. Bare lige se, om det er... Jeg går lige på toilet. Hej, hej, Mark. Farvel forever. Åh, lad kæft. Se, jeg sidder bare med min kokke, og jeg har ikke engang brødhed. Jeg har ikke nogen kokke. Jeg vil gerne have en kokke. Nej, Rasmus, der mangler noget her på den anden side. Jeg elsker kokke. Congo Bayer. Taste of pure pleasure. Åh, kom lige med. Og så skal han lige hygge sig selv under. Men så skal han hygge med sig selv. Lige når jeg siger taste of pure pleasure. Åh, jeg kommer lige med. Jeg skal se, hvad det er, Peter foretager sig her. Jeg skubber ham i vandet. Ja da! Jeg skubber Peter vand, du drukner. Ja da! Pis! Jamen det er jo dig, der har spanden. Nej, jeg har smidt den til. Skal jeg smadre det hele igen? Jeg går hurtigt for en creeper. Nej. Altså lad være. Jeg gjorde da ingenting, du var da fuldkommen Mark. Hold nu kæft med, ikke giver Mark skyld. Ja da. Jeg kan da bare lade være med at være så skyldagtig. Er det bedre? Jeg ved ikke, jeg er lige gammel på træk. Mange af dem. Ej, jeg er træt. Jeg skal ikke gå i seng. Mark, han er noob. Hold da kæft. Det sagde hun også i går. Hold da kæft, mand. Han spiller stor. Nej, Rasmus, der mangler noget. Prøv lige vand. Mangler noget herovre. La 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 la. Hvem er det egentlig, der har stjålet en seng og en kist? Jeg har ikke stjålet nogen seng, jeg har ikke stjålet nogen kist, men jeg har stjålet wood. Nej, Mathias, du har stjålet min wood. Du sagde det, man må bare tage det. Så nu er jeg i gang med at lave chests. Der er en eller anden, der er stjålet en chest. Der er nogen, der sagde et eller andet med... Hvad? Der er i gang med at hugge en af chestene. Hvad laver I? Jeg ved det ikke, hvad laver du? Hvad mangler jeg, Peter? Der mangler noget herovre i en side. Fordi Rasmus, den skal fjernes. Den hvad for ni? Dem i hjørnen skal fjernes. Der er ikke nogen strøm, og så mangler det en her, hvor jeg er. Hvor? Herovre, hvor mig er. Hvad er du? Hvor mangler du? Hvor er du, Peter? Den der. Ja, der mangler noget. Nej, det gør jeg, fordi den... Prøv at se her. Jo, prøv lige, Rasmus, tag den her, der er her. Den der hjørne her skal ikke være. Jamen, jeg har vand her. Hvor skal jeg sætte det? Ja, Peter. Der! Ja. Der sker ikke noget! Så prøv den anden side herovre. Der sker heller ikke noget. Nej, jeg kommer lige. Jamen Peter, det gør jeg også. Der er Mark! Gik han ikke lige før Mark? Jeg ved ikke, hvad Mark han laver. Han spiller, det kan jeg se. Jamen, han snakker også sådan en gang imellem til sig selv. Ja, og der igen. Godt, Mark. Det er pinligt, Mark. Fy for hej, Mark. Fy for toilet. Hvad? Fy for fum. Jeg kan lugte et lokum. Nå, det kan jeg også. Stop med at skrive over server.
Man gør med en der. Skal du ikke have at vide? Du trykker på T, og så skriver du, og så trykker du Enter. Ja, yeah, hvordan skriver man? Ej, det skal shit. Du ikke vide. Hvad fanden er ja. Strander, hvad fanden er du laver? Jeg har lige begået selvmord. Hvorfor skulle jeg sige hej til dig? Han siger altid hej til Strander. Ja, Mathias. Ja, Mathias, man skal høre efter. Ja, det vil han også sige, Mathias. Han siger altid hej til din store søster. Ja. Du skal altid føle kærlighed for din store søster. Hvad? Du skal elske din store søster. Hallo, er der nogen nede i grotten? Jeg er nede i grotten. Godt, så sætter jeg vand. Lad på vandet, kom over! Det er der, giv jeg ikke lige komme ind i seng. Okay, det er lidt fail dig. Vandet, det er blevet stoppet igen. Prøv at se, hvor langsomt det er. Nå ja, de der film, du havde på din harddisk. Så på et eller andet tidspunkt, så kommer jeg og stjæler. Jeg tager dem. Hvorfor dem igen? Peter. Ja. Vi går i seng. Ja, for helvede, hold nu op. Gør du? Ja. Du tager ned og tyve. Du er så doven, du skal bare ligge i din seng hele tiden. Kan du se mig? Nå. Kan du ikke se mig? Nej. Ej, zombie kommer. Nej, det går faktisk ikke. Hey, hvor er det for dyr, der ligger der? Ja, der er kun tre senge, det er fandme godt. Er der nogen, der er blevet bandlyst eller sådan noget? Hvorfor? Sådan der kun er tre senge. Jamen jeg har en seng på mig, jeg ved ikke hvorfor. Nu har jeg lige sat den seng. Nu ligger jeg ved siden af Peter. Jamen jeg kommer altså ikke op. Så lige blive. Hey. Jeg lever sgu ikke. Jeg kommer. Nej Rasmus, du skal tænde på sådan noget. Nej, hvad fanden har lavet det der ødelagt min vej op? Ah, nu bliver jeg angrebet. Ja, jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke dø. Løb dog ind for så. Nej, nu bliver jeg angrebet af en spider. Vi går ind. Godt, Mark. Mark. Du må ja. Godt kigge ham. Hvad hedder du? Prøv lige at udtale det. Nej, hvorfor? Du kan ikke selv udtale. Jo, se, jeg ligger på gulvet. Greg. Er det lige nederen? Jeg ligger på gulvet. Hvorfor ligger jeg på gulvet? For helvede, jeg kan ikke lide den fucking bed, man. Hvad er det for langt? Jeg kan heller ikke. Læg jer nu i sengen. Jamen jeg... Lad være med at kigge mig hele tiden. Så lad dig være med at bruge den der. Jeg ligger nede på gulvet. Men læg Strander, er du gået i seng? Jamen, jeg ligger på gulvet! De er slet ikke på vej i seng. Ja. Har jeg overhovedet husket at lukke døren? Ja. Ja, men lukket. Vi kan ikke... Strander lige blive. Jeg kan ikke! Escape. Ja, men den kan det... Nå. For helvede, man. Tak. Hvordan fanden kom lige ind? Ved jeg ikke. Åbenbart er der ikke nok lys. Mangler lys her. Jeg går i seng igen. Gå lige i seng. Hvorfor så er det lejt døren stå? Gå nu i seng! Så er der en kylling, der dør. Gå i seng! Strander. Prøv lige vand. Nej! Gå i seng! Jamen for helvede, hvad fanden laver I? Helvede, hvorfor skal du have det? Jeg begyndte at stå og smadre på dig, fordi jeg troede, du var skelet. Du kan ikke smadre mig. Nej, hvad fanden? Nå? Min hjælp! Giv mig mine ting, ja, Craig. Ja. Jeg skal se. Det var den der. Cool. Hvorfor giver du ham noget? Hvad er det, du giver ham? Jeg har ikke givet noget med her. Jeg kan ikke slå, at jeg giver dig ting. Giv en Craig som... Nej, Mark. Det skal du ikke have.
Mark, hvad du har givet dig selv? Jeg har da ikke givet mig selv noget, har jeg? Mathias, du kan gå ind i C-konsolen. Helt søjt, som fanden har taget mit kul. Åh, for helvede, det er fordi jeg kom til at trykke på, hvad hedder det, sådan en læderhjelm i den der Too Many Items. Det er det, fordi jeg skulle tage en ud til dig. Der står jo bare giving crack, som der står ikke noget andet. Skal der mere lys herinde, eller hvad sker der? Jamen, det var sådan en hjelm. Det var fordi jeg kom til at trykke. Lad os prøve at gå i seng igen. Gå lige i seng. Ja. Luk døren og gå i seng, Peter. Mangler en seng. Peter. Jeg har fundet ud af, hvad det er, der er. Jeg tror, det er nede under. Der er ikke nok lys. Så gå i seng nu. Lige den under. Mark. Ja. Hallo, I to, I sover da ikke, gør I? I står bare op. Hallo? Gå nu i seng, Mark. De står på deres puder for helvede. Gå nu bare i seng. Jeg er ikke gået i seng. De kan ligesom ikke... Wait, hvad sker der? Se, nu døde jeg. Giv mig min ting. Jeg stikker af. Jeg går ud af huset. Farvel. Det gør jeg sgu. Men det kan godt være mere med min ting. Peter, giv mig min ting. Peter, hvor den der var... der er en masse creepers. Strindler, lad være med at gå og tage hans. Hallo. Den har jeg taget min ting. Jeg har ikke taget nogens ting. Nu er jeg bare død. Jeg har altså heller ikke andet end det, jeg havde før. Nå, så er der i hvert fald en eller anden, der har en hundsmasse. Så må Mathias have en hundsmasse ting. Hvad? Hvad er det, du mangler, Mark? Alt muligt. Stone axe, stone pickaxe, stone shovel, alt muligt. Shovel. Ja, skovl. Mark, det havde jeg altså. Prøv lige, hvor fanden er du henne? Jeg er oppe i huset. Jamen prøv lige vent, jeg har to ting for meget. Jeg har den der, og så har jeg den der. Hvad fanden er der blokeret for vandet heroppe? Jeg er ikke blokeret for noget vand. Hvad fanden som min økse for helvede der? Der er en der blokeret for noget vand. Den økse jeg har, det er min. Jeg har en økse. Ikke en pickaxe, men en økse. Det du mangler. Na. Okay. Shit, creeper. Shit on me, creeper. Okay, hvis jeg og jeg er, så vil jeg ikke gå hen til døren, for der står en creeper foran. Nå, nu er det ikke. Satans! It's coming to me! Hvad? Ikke gå under huset. Hvad sker der nede under huset? Ikke gå derned. Hvad sker der dernede? Hallo, jeg har altså lige en kiste at stå over i hjørnet over ved... inde i huset, og jeg ved, hvad der er i, så... Og jeg har tal på, hvor meget der er værd. Så I... Godt nok. Og hvem har så stadig mine ting? Jeg har sagt, jeg har din fucking økse, Mark, men du har ligesom ikke kommet derned, vel? Hvor fanden er du? Hvor mange creeper er det lige her? Jeg hedder en grotte. Hvor mange creeper er det lige, mand? Fuck, mand, der er mange. Må jeg kravle ned under huset? Peter, hvad sker der? Hvad sker der, hvis vi kravler ned under? Så springer du til luften. Hallo, det ser ud til Strinder lige nu, der lige... Wow. Det ligner, du står hernede ved mig lige nu, Strinder. Jamen, jeg er oppe i huset. Jamen det er her på min skærm, der ligner, der står ved mig. Eller, hvorfor fanden har du så fået en zombie med hernede, din idiot? Ej, hvor er du dum. Værsgo, her har din økse. Hvad er det nu, der sprang i luften? Her. Godt. Ja. Min hule. Havde du sådan en privat hule dernede? Nej, det er så lige der, Rasmus. Du ved, der er det der, jeg har lavet det der under huset. Så rører alle items, hvor de der dør. Ja, de rører dernede, og der kommer man ind hernede. Må jeg godt kravle ned under huset? Det gør du bare. Du huset i luften. Du får lov til at lave det hele igen. Der er altså ikke, der er kun én creeper. Ja, men stadig springer sgu da 5 blokke rundt om sig.
Er det 5 blokke, den springer? Må jeg lige give jer en melding? Ja. Om bag ved huset, altså bag ved indgangen, altså på den anden side. Ja. Der ved du, der er den der 4 eller 2x2 vandpyt. Ja. Der er en creeper, der sidder nede i den, så hvis du går forbi der, så går det nok lige galt. Nej, ude at bade. Jeg skubber piner ned. What the fuck was that? Jeg ved det ikke. Craig, hvad har du gjort? Jeg har sgu ikke gjort noget. Der stod en creeper ved Peter. Peter? Peter. Han er bare her, ikke? Nej, men den stod ved ham. Do you understand that? Prøv lige rejoin, Strander. Hvad? Prøv lige rejoin. Hvad er det? Så leave, og så join igen. Peter! Leave, og så join shit, igen, Strander. Sådan. Tilfreds. Hvem har, ja, hvem har smadret hvad, Peter, siger du? Der er nogen, der har smadret noget herovre. Jo, og hvor er du henne? Ah, shit. Oi, creeper, creeper. Pas på, Peter. Jeg er fandme ikke. Strander, det ser stadig ud som om. For helvede, Peter. Åh, oh, kæft, man, Peter. Kæft, det er fede svin. Jeg vil ikke snakke sådan om Frederik. Og seriøst, Mark, din idiot, stop med at gå og plante ting, som ikke kan komme op noget for mig. Jeg ved det dig, for du er den eneste, der har været hernede. Og lad mig prøve at se, om du kan lyve. Jamen, så når man kalder mig en idiot, så får man igen nu. Skal du have igen? Og så mangler jeg lige noget at lave. Hvem er der hoster den server her? Hvem er der kan IP-bande? Wey, det er dig. Det er ikke dig, Peter. Jeg kan sgu godt IP-band. Ja, men du kan sgu da, jeg kan sgu da fjerne det igen, det kan du ikke. Det kan jeg da sgu da godt. Jamen, jeg kan putte IP-band på, hvad, så du ikke kan join. Hvis jeg putter det i notepad. Eller skal vi ikke prøve noget sjovt? Skal vi ikke prøve at kigge ned til dem herfra? Jo. Kigge ned til hvad? Creeperen. Hvad er det? Har du lyst til at hygge med creeperen, eller hvad du siger? Jeg siger, kig ned til dem. Over på huset, hvis du hugger hul. Hvor fanden er du på vej hen, Peter? Oh fuck, det ser nice ud, den derovre. Er du Peter, jeg tror, hvis du skal lade det der hul der, hvor de rører hen. Jeg tror, det skal være lidt større, ellers så rører de ikke derned. Det må skal være lidt større. Hun er stor nok. Jeg vil lige nu mene, hun kunne tabe sig. Ja. Også det. La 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 la. Jeg er meget glad for det du gør, Peter. Er du nu lige det? Det ved jeg ikke. Du får sådan en lille klap til. Møg glad, Peter. En god klap. Møg god klap. Rolf. Golf klap. Roffel. Copyright. Copyright. Jeg kan godt lige få copyright. Oh my god, nu. Selvom ham der strander i livet, ikke? Så er der stadig en karakter hernede. Og han bliver ved med at være der lige meget, hvad jeg gør. Som character. Hvad vil du kalde på dansk? En player? Det er der ikke noget, der hedder på dansk. En spiller. Mark. Din mor er en spiller. Ej, det er sgu nok meget af det. Hvem fanden spiller du? Counter og Minecraft. Left for counter. Left for counter. Mathias! Ja, yeah, what's up, nigga? Hvorfor bagtaler du mig? Hvorfor bagtaler jeg dig? Hvad er jeg hørte, du sagde et eller andet med, at der var en anden karakter.
Jeg snakker bare var om dig. Var det en god eller dårlig karakter? Jeg snakker bare om dig og din dårlige karakter. Okay. Og så tog dig Peter en debat om det hed player på dansk, eller hvad fanden det var. Ja, ja, det er fordi, altså, på engelsk hedder det character, altså en figur. Hvad er så det hedder på dansk, om det er player, eller? Kæft, der er bare fucking meget klæ. Eller bare en figur. Hvor er der meget klæ? Her. Yeah. Ja, men jeg ved ikke, hvor her er vel lige, jo. Ligesom meget præcis. Ja. Her. Bare her. Og lige her. Og hun også går og rører mig her. Jeg har snart 5 stakker med det der. Fandens clay. Ja, der er fandme meget clay i den server her. Fuck, der er meget kulde i her. Det er hun også i går. Nej, mig. Mark, den er ikke sjov med den. Den er sjov til de første. Det var faktisk i morges. Det var under morgenmad. Mark har slet ikke kontakt med Pia, så han ved ikke, hvad han snakker om. Fy her, Mark. Ja, det er Peter heller ikke. Det er kun via Arto. Arto, det giver fandme virus. Det gider jeg. Han finder Pia, og så finder han sådan nogle små nogen. Det er dem fra Rusland. Ej! Hallo. Hvad skal jeg gøre med det kul, jeg finder? Skal du lægge op i en kist? Jamen, jeg har fundet 25 indtil videre. Så læg det op i en kist. Jamen, vent, jeg tror, der er mere lige. Der er mere. Jeg skal også have lavet mere. Hallo, hvem er det, der skal have fysik i morgen tidlig? Det er fandme lidt i tvivl. Det er også. Nej, det er ej. Jo, det er. Nej! Gå ind og kig på eleven. Jamen, det passer jo ikke en skid elev intro. Nej. Der skulle Finn have lavet en sæddel. Og Finn har... Ja, men nu er det Finn. Det er sgu da ham, der er vores lærer. Øj, jeg har fundet en fluesvamp. 2. Rasmus, det var rimelig hurtigt ud af inden skift. Okay, vi kan bare sige, at vi skulle møde klokken 10, og så bare lade være med. Det siger du bare. Det turde du ikke, hva' Peter? Jeg tør godt. Åh, hvem sprang nu en creeper? Mark, var det dig? Hvorfor optager du? Hvem er det? Peter, dig der siger, du optager? Nej. Okay. Hallo, nu skal I høre jer der lægger mærke til, at Peter optager. Han er sådan lidt af en stræber, og han får dårlige karakterer, men han prøver hele tiden at få gode. Han er sådan lidt meget, meget sær, og han burde seriøst til at tage sig sammen. Peter, optager du? Ja. Jeg kom lige på lejlighed. Jeg synes, jeg er til overbevist om, det ikke også, der skal møde morgen tidlig, Peter. Det er. Det er ikke også. Det er også. Peter, har du lavet det der hul dernede til din collector? Jeg har lidt spørgsmål til dig, Peter. Ja. Kan man godt teleportere sig? Har du fået lavet det der hul der, Peter? Så du kan komme ned og samle dine ting? Ja, det har jeg. Det er på vej ned mod dig til venstre. Hallo, jeg kan ikke finde tilbage. Og jeg kommer lige om lidt. Du kan jo hente kage. Jeg kom til at lukke marken inden.
høre, at jeg er kommet tilbage. Ja, det kan vi nemt høre. Ja, jeg fandt tilbage. Ellers havde jeg et problem, for jeg har stadigvæk det der 25 guld. Jeg fandt dig tilbage. Hvor siger du, at jeg skal lægge det? Men der er jo ikke andet kul i den kiste. Jeg ved, så kan jeg bedre forstå, at I ikke svammer, når jeg taler til jer. Ja. Fuck, du er dum. Det synes jeg også. Ej, jeg synes, jeg går i seng. Hvad? Jeg går i seng. Så går jeg i seng. Godnat. Du må sgu sove godt, hvis det er muligt. Det må være Mark. Lady server. Ja, gå ind og skrive server. Wait. Hov. Hvor er det dag udenfor? Nej, det er vinter. For helvede, Rasmus. Du lukkede døren, så jeg faldt ned. Det er svinder. Det er forstager, mens det tør. Jeg sover godt, når jeg ligger og fryser for kulør. Det er svinder. Det er svinder. Copyright. Der er sgu da ikke copyright på det. Det er copyright. Jeg er copy. Ha, der er et gråt få her. Copyright. Har du aldrig set det før? Jo, men det er ikke... Går I i seng, man? Der er jo ingen andre, der er i seng. Jo, jeg er. Nej. Jeg kan ikke se dig. Nej, men det er fordi, jeg har glemt min seng. Nå, du har flyttet den anden sted hen, eller hvad? Ja. Hvor ligger du henne? I min seng. Hvor er du? Tjener, hallo, ja. Hallo, Rasmus, for helvede, så det er der en, der sov. Der er jo ikke andre end at sove, derfor gider jeg ikke. Jo, jeg er her, det er der herinde. Og kun dig, Mark. Peter, han sover et andet sted, og jeg ved ikke lige, hvad Mathias laver. Jeg flytter, du må klare dig til, Rasmus. Wait. Nej, lad være med at tage mine ting. Helt synes jeg har brug for så meget hjælp inde i huset lige nu. Ja, men der er en anden en. Ah, der jagter mig. Og nu er jeg død. Hallo, der er et eller andet i vejen. Ja, det var væggen. Jamen prøv lige, hvordan fanden kan de komme ind? Må jeg lige spørge om det? Hold nu kæft, Peter. Hvad fanden? Hvorfor skriver du det? Helt synes, hvad fanden sker der? Okay, nu kan jeg snakke en zombie, der var. Den bliver ved med at skade mig. Banden! Prøv at se, det ene tidspunkt, der spawner jeg et sted, og det andet, der spawner jeg et andet sted. Hvad er det? Det er svinder.
Ja, det siger jeg. Ja, Rasmus, bare lige. Oh, what? Nej! Flying is not enabled on this server. Okay, nu sover jeg lige, og så venter jeg lidt et stykke tid. Fordi der er virkelig mange edderkopper og muligt. Ja. Har I sovet? Nej, en eller anden ligger så i seng. Bare kig alle sammen undtagen en, der ligger og sover så. Jeg ligger ned nu. Am for helvede! Det er fucking træls det her. Fucking træls. Hallo, Mark, lige nu. Hvad fanden, så ligger jeg der til at sove i stedet for, hvad fanden I nu laver? Jeg vil ikke blive ved med at, jeg kan ikke lige hvor så blive ved. Så kan jeg lige så godt, når jeg siger, jeg skal lige. Rasmus, gå nu ud. Ud? Hvad mener du? Jamen for helvede! Ja, så er dag. Godt. Fuck, hvor I trolls. Jamen, ved du hvad, Rasmus? Hvad sagde du? Creeper. Peter, hvor fanden er du henne? Min koordinater er 1-1-1. 1-1-1. Finder du bare. Seriøst? Er det 1-1-1? Ja. Jeg gider sgu ikke til at finde. Hvad var det? Hvad nu? Det var overhovedet ikke sjovt. Du er parteren, Mark. Ja, jeg blev ikke engang bent, så. Du må svare på, hvad adminen siger. Du må ikke sagt noget. Er der copyright på Floyd? Er der ikke nogen, der har copyright på ordet copyright? Ja, gå ind på Wikipedia. Der står der så, hvad det hedder. Der står, jeg er sær. Hold en mund, eller du bliver kicket. Skal vi ikke smide Peter ud? Hallo, kan I ikke lige bande? Kan I ikke lige bande Peter? Hallo, jeg lukker lige serveren i 2 sekunder. Eller i en halv time eller sådan noget. Hvorfor? Jeg har lyst til at spille på min egen computer. Hvorfor går I ikke lige ind på Peters? Her er der en. Det er ned mod dig, så skulle det gerne være et eller andet. Ja, der har jeg fundet den. Der er også en anden. Hvor den? Der er en indgang. Jamen der var også en anden. Og der er kun en der. Jeg har lige været nede og samle de der bacon der er nede derfra. Det var ikke kommet op. Eller ind den der. Der er kun den ene der. Hvorfor er nogen der har lavet dirt ind til min grotte? Jeg havde lyst. Lol, det var fandme et nice jump det der. La la la. Peter, hvad er det der? Hvad skal jeg bruge det der hacker type net noget til? Det er bare så du kan snyde med at du er god til at kunne kode, og du kan slå mega hurtigt. Hvorfor skulle jeg snyde med det? Ah, nu kan jeg se den anden du har lavet, Peter. Den har jeg lige fundet. Den der helt nede. Den helt nede. Ja. Hvad mener du?
Der, du har lavet sådan en et hul, hvor zombierne går ned, hvor de drukner. Ja. Helt ned, så inden, når du går ind i min grotte, så kommer der, så kommer den. Ja, ja, det var det, jeg har sagt hele tiden. Det vidste jeg sgu da ikke. Hey everybody, what's going on? Hello everybody. Hey everybody, what's going on? What's going on? I don't know. How do I know? I don't know. I don't know. Something's going on. It's your penis. I have gunpowder. Hvad har du? Gunpowder. Hvad fanden er det? Gunpowder. Gå væk herfra, Mark. Du har ikke noget at gøre her. Gå væk selv. Hallo, det er mig, der laver det, så du kan godt lige se at være fast på din kæft, der. Gør du selv? Hallo, hvem hoster? Hvad? Hvem er det, der hoster mig? Jeg fik faktisk det. Din mor. Min mor hoster ikke, nej. Nej, det gjorde din, du det, så ikke min. Jeg kan spørge min mor, om det er hende, der hoster, så kan du lige snakke lidt med hende, hvis du vil. Det er du jo så god til, ikke? I vil lige lade være med det der. Lade være med hvad? Det der. Hvad er det der? Ikke noget. Jeg siger bare, giv du lige lade være med det der. Hvad for noget? Lige, den cykel. Ej, hvor er det dårligt at sige det. Er den cykel? Nej, er den cykel. Peter, skal du noget i morgen? Ja, jeg skal hjem og spille med noget. Jeg gider jeg ikke være sammen med nogen. Hvorfor? Når jeg spiller. Hvorfor? Fordi jeg skal spille. Hvorfor? Jeg tror jeg har fundet en mobspawner. Kom med 2 sekunder. 4. Men ja, i hvert fald 6. Nej, jeg har bare fundet en grotte, det er det eneste jeg har fundet. Fyha. Ja, jeg har fundet en grotte, Peter. Den er okay stor. Hey Mathias, kan vi ikke lave en Left 4 Dead film? Hvad? Nej, film. Hvad? Skal vi lave en Left 4 Dead film? Du kan være på, hvor meget du betaler mig. Yep. Hvad skal den Left 4 Dead film? Jeg er fandme af, betaler en ski. Det er begyndt at blive lidt kedeligt. Er det her begyndt at blive lidt kedeligt? Yep. Har du Left 4 Dead? Left 4 Dead? Ja, altså sådan, som du kan spille. Ja, jeg har Left 4 Dead 1 til computer. Ja. Hvad mener du så med at lave en Left 4 Dead video? Let's play. En let's play Left 4 Dead. Yep. Yep. Sure. Hvorfor ikke? It's funny, you know. It's funny. It's quite funny. Det gør Mark, om han gider det samme, så. Nej. Nej, ew. Er Mark overhovedet? Hold da kæft, mand. Skal vi? Hold da kæft, mand, til hvad? Skal vi? Ja, ja, hold da kæft. Jeg tror snart, at Christian er ved at være færdig med, hvad hedder det, ja, eller færdig med det avisud. Ja, måske laver han noget andet, der ikke indebærer noget med dig. You never know, man. Måske har han et liv. Det var måske lidt en joke. La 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 la. Mark, vil du med til at spille noget af L4D?
L4D. L4D uden Q. Nå, jeg tænkte på det med Q. Nå, jeg har det ikke. Hvorfor ikke? Har du ikke etteren? Nej. Hvad er det for noget? Jo, du har, Mark, og du har også toeren. Jeg har det ikke installeret. Nej, men du har det. Jo, jeg har faktisk en af dem installeret. Hvilken en? Det finder jeg lige ud af, sådan cirka nu. Etteren har jeg. Godt. Godt. Men jeg gider ikke. Nej, jeg vil have skrevet en stop.